Castello del Poggio er et vinhus, beliggende i Monferrato i Piemonte. Vinslottet er ejet af Suni, som er en af Italiens største vinproducenter. Den er lavet på en drue, der hedder Dolcetto, som giver friske vine. Duften er af amarænkirsebær, blommer, cedertræ og tobak. Smagen er kirsebær og blommer, cedertræ og tobak. Og vil passe godt til grydestegt kylling, krydret med rosmarin, salvie, timian eller kraftigere pastaretter. Velbekomme. Ønsker man en kraftigere vin, men stadig med fadnoter, skal man vælge Chateau Larocque de Vie. Hvis man ønsker en mere rund og blød vin, skal man vælge Ripasso fra Pro Tempore.